Jeg vil gerne byde jer alle sammen hjertelig velkommen til dette inspirationswebinar, hvor vi den næste times tid skal snakke meget mere om, hvordan du kan give dine kunder den bedste kundeservice igennem hele kunderejsen. Vi skal se nærmere på, hvordan SuperOffice Customer Engagement Platform giver dine kunder mulighed for at interagere med dig via forskellige kommunikationskanaler. Vi ser, at mange virksomheder oplever et stigende behov for at kunne håndtere henvendelser og dialog med deres kunder digitalt på en nemmere og smartere og endnu mere effektiv måde, så alle i virksomheden har et 360-graders overblik over kunden. Uanset om man er marketingsmedarbejder, sælger eller sidder i kundeservice. Og det er derfor, vi afholder det her webinar for at give dig som eksisterende SuperOffice-brugere mulighed for at se lidt nærmere på værdierne i SuperOffice Customer Engagement Platform. Lidt kort om, hvem jeg er, som sidder herovre i den anden ende af skærmen. Jeg hedder Camilla og arbejder hos SuperOffice i vores Customer Experience Team. Min rolle hos SuperOffice det er at hjælpe jer med bedre anvendelse af SuperOffice og sparring i forhold til at udnytte funktionalitet og muligheder bedst muligt. Jeg kommer selv fra kundesiden, hvor jeg var ansvarlig for virksomhedens marketing og CRM-løsning, og har derfor arbejdet med SuperOffice i nogle år, inden jeg kom herover på den anden side af bordet og sidde i sommers. Og jeg har glædet mig utrolig meget til at inspirere jer i dag med, hvordan Customer Engagement Platformen kan skabe værdi for din virksomhed. Det, som vi skal igennem på det her webinar, er, først vil jeg lige starte med at sætte scenen, hvor jeg kort vil komme ind på vigtigheden i at kunne levere en god kundeservice, som giver sådan en sammenhængende kundeoplevelse igennem hele kunderejsen. Og dernæst så dykker vi lidt ned i og ser nærmere på, hvordan SuperOffice Customer Engagement Platform så kan bruges som kommunikationsværktøj til at komme i kontakt og dialog med ens kunder. Og så til sidst en kort afrunding og hvordan du kan komme videre. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan den svenske virksomhed Vitex Forvaltningssystem har løftet deres kundeservice til konkurrencemæssige fordele. Og så vil jeg også inspirere lidt med nogle inspirationslinks til artikler og video omkring dagens emne. Og til sidst så åbner vi jo så som sagt for chatten, hvor du har mulighed for at stille dine spørgsmål til webinaret. Og i dag der får jeg hjælp i chatten af min dygtige kollega Kim, som er SuperOffice Customer Engagement Platform Jam, så han er virkelig klog og kan svare på rigtig mange spørgsmål. Nå, men lad os kaste os ud i det. Har din virksomhed en strategi for kunderejsen, som der står her? Altså en strategi for, hvordan du kan skabe en god kundeservice, hvor klar, kundefokuseret vision er formuleret, og som du så kan kommunikere i din organisation. Vi ser, at flere og flere virksomheder benytter en bred vifte af kanaler til at kommunikere med deres kunder på, men ofte så formår de ikke helt at knytte hver enkelt af de her touchpoint til hele kunderejsen, hvilket kan føre til sådan en usammenhængende kundeoplevelse. Har du tænkt over, eller har du måske en strategi for, hvordan du kommunikerer med dine kunder? Ved du, hvad dine kunder forventer af din kommunikation i forhold til, hvornår I skal være tilgængelige, så jeres kunder kan komme i kontakt med jer, og på hvilke kommunikationskanaler? Og har du egentlig en føling med, hvordan dine kunder reelt oplever dit brand og din virksomhed? Ved du, om de har en god oplevelse, når de er i dialog med dig? For at kunne skabe denne her sammenhængende kundeoplevelse igennem hele kunderejsen, så skal du kunne forstå dine kunders behov. Du skal sætte dig i deres sted. Du skal placere kunden i centrum, og så skal du tænke udefra og ind, og ikke bare inden fra dig selv og ud til kunderne. Og du skal, kort sagt, så handler det om, at du skal være aktivt til stede,
der, hvor dine kunder forventer, at du er, altså på de kommunikationskanaler, som dine kunder plejer at bruge. Og de virksomheder, som netop har en klar strategi for kunderejsen, har netop været i stand til at reducere omkostningerne, forbedre salgsresultaterne og har en generelt bedre indtjening. Og det kigger vi nærmere på. For vi kan vist ikke komme udenom den, at nøglen til overlevelse og vækst for enhver virksomhed er langt fra kun at skaffe nye kunder. Det er mindst lige så vigtigt at opbygge en væsentlig indtægtskilde fra de eksisterende, som allerede kender din virksomhed i forvejen og allerede har handlet hos dig. Ifølge Marketings Matrix, så er succesretten ved handlen til en eksisterende kunde 60-70%, mens succesretten ved salg til en ny kunde, den er altså kun 5-20%. Forskellen imellem virksomheder, som vokser, og dem, som ikke gør, det er altså kundefastholdelse. Og for at kunne fastholde sine kunder, så ved vi, at det kræver loyale kunder, som oplever, at de får en god kundeoplevelse, når de er i dialog med din virksomhed. Kort sagt, så jo flere kunder, du kan beholde og fortsætte med at sælge til, jamen jo større sandsynlighed har du altså for at opnå de her forretningsmæssige mål, du nu måtte have. Du må altså derfor undgå de mest almindelige faldgrupper, hvilke for mange virksomheder er, at de tænker, at hvis de har et fantastisk produkt eller en service, jamen så må kundefastholdelsen komme helt af sig selv. Og selvom dette er gældende i nogle få tilfælde, er virkeligheden bare den, at det kun kan være gældende på kort sigt. Den barske virkelighed kan være, at før eller siden, jamen så vil dine kunder måske forlade din virksomhed. For hvis du ikke gør noget for at fastholde dine kunder, jamen så vil de føle, at du ikke længere værdsætter dem. Og det er også det, som den her grafen viser, at 68% af kunderne forlader altså en virksomhed, fordi kunden tror, at du er ligeglad med dem, som kunden hos dig. Nå, hvordan kan du så fastholde dine kunder, så du kan øge omsætningen og gøre din forretning mere rentabel? Jamen det kræver, at du løbende gør en indsats for at gøre dig fortjent til dine kunders loyalitet, så de ved, så du bliver ved med, at de synes, at det er godt at være kunden hos dig. Så som sagt, så skal nøglen til at få nye kunder eller fastholde eksisterende ikke kun findes i kvaliteten af ens produkt eller serviceydelser. Det gælder også at leve gælder også om at kunne levere den bedste kundeservice. Og en god kunde, bedste oplevelse, mener jeg, fordi en god kundeoplevelse betyder altså, at dine kunder alt andet lige vil bruge flere penge. Og faktisk er 86% af kunderne sågar villige til at betale mere for en god kundeoplevelse. Hvordan kan du skabe en god kundeoplevelse, der giver loyale kunder? Jamen det, som kunderne ønsker, det er, at de vil have deres forespørgelser og spørgsmål besvaret og deres problemer hurtigt løst. Faktisk er den vigtigste egenskab ved en god kundeoplevelse altså hurtig responstid, som det også fremgår på slidet her i grafen. Kunderne forventer, at du hjælper dem med alt, hvad de har behov for, uden forsinkelse. Groft sagt, sat lidt på spidsen, jamen så jo længere tid det tager dig at svare, jo større sandsynlighed er der for, at kunden forlader dig. Og samtidig så viser grafen blandt andet også, at kunderne ønsker at kunne kontakte dig igennem flere kontaktpunkter med en afstemt og konsekvent kommunikation på tværs af kommunikationskanalerne. Har din virksomhed en strategi for, hvordan I kan leverer en konsekvent og sammenhængende kundeservice på tværs af alle jeres kommunikationskanaler. Og det kan blandt andet være formularer på dit website, kommunikation med website
besøgende via en live chat eller en kundeportal, hvor at kunderne nemt selv kan finde svar på de spørgsmål og henvendelser, som de nu måtte være. Vi ser nemlig, at selvbetjening vil blive blandt de foretrukne valg blandt kunderne at kunne komme i kontakt med virksomhederne. Og i dag der foretrækker 67% af kunderne selvbetjening frem for at tale med en medarbejder. Kunderne er altså villige til selv at søge og finde svar på deres spørgsmål eller forespørgelser. Så som virksomhed så skal du altså sikre dig, at når en kunde har et problem, der er de rigtige værktøjer tilgængelige for dem, så de selv kan blive klogere eller sågar løse problemet selv. Nå, men lad os nu tage et spadestik dybere og kigge lidt nærmere på, hvordan du kan skabe værdi for din virksomhed ved at integrere kundeservice med dit CRM-system. For netop at kunne skabe denne her sammenhængende kundeoplevelse. Lige til at starte med, så er det vigtigt at slå fast, at CRM ikke håndterer kundefastholdelse i sig selv, men det er ligesom et værktøj til at hjælpe dig med at styre aktiviteterne i forhold til dine kundeengagementer. Så nogle af grundene til, at du bør integrere professionelle kundeserviceværktøjer i dit CRM-system, er at kunne svare hurtigt, kvalificeret og korrekt tilbage til dine kunder, når de henvender sig. Hvor mange henvendelser får din virksomhed typisk om dagen, om ugen og måneden, og hvilken typer og henvendelser er det? Er det nogle korte spørgsmål, der kan besvares hurtigt, eller er det nogle mere komplekse spørgsmål, som kræver en form for dokumentation og beskrivelse? Og forventer dine kunder, at du svarer tilbage på deres henvendelser inden for en bestemt tidsramme? Det kan være inden for jeres åbningstider, eller er det 24-7 døgnet rundt? Så er det også at være tilgængelig på forskellige kommunikationskanaler, der hvor kunderne selv befinder sig, og dermed forventer at kunne rette henvendelse til dig. Hvordan kommunikerer du med dine kunder? Og har du indsigt i, hvilke kanaler dine kunder befinder sig på, og hvilke kanaler dine kunder foretrækker at gå i dialog med dig på? Så er der også det fulde kendskab til kunden, så uanset hvem kunden henvender sig til i din virksomhed, jamen så vil hun føle sig genkendt og forstået og godt hjulpet på vej. Har du egentlig reelt set det fulde overblik, hvem dine kunder er, når de retter henvendelse til jer? Så er det også nemt at kunne hjælpe hinanden internt, håndtere kundehenvendelser på tværs af teams, kunder og sager. Hvordan fordeler din virksomhed jeres interne ressourcer nu, og har I de rette kompetencer til at kunne give kunderne korrekt svar på henvendelserne? Og hvordan er egentlig vidensdelingen i jeres virksomhed på tværs af medarbejdere, teams og afdelinger? Og til sidst så sikre god kundeservice, glade og loyale kunder, hvilket er vigtigt selvfølgelig for at kunne tiltrække nye og fastholde eksisterende. Der er altså behov for et værktøj til at hjælpe med at strømligne den måde, din virksomhed håndterer alle kundehenvendelser på, for at kunne fremstå professionel og skabe en god kundeservice igennem hele kunderejsen. Og det at give værdi for din virksomhed, at integrere kundeservice med dit CRM-system, da du har et system, der automatiserer, håndterer og organiserer alle henvendelserne og processerne, så du undgår manuelle tids- og ressourcekrævende rutiner. Og et system til det er SuperOffice Service, som netop er en integreret del af CRM, SuperOffice CRM-platformen. Og det er altså et stykke, hvad kan man sige, kundeserviceværktøj, som strømligner den måde, hvorpå din virksomhed håndterer alle
kundehenvendelser, som hjælper dig med at holde styr på og bevare overblikket og besvare alle henvendelser, så snart du modtager dem. Så hvis dine nuværende kundeservice-rutiner, de indebærer, at du besvarer kundehenvendelser på mail via Outlook. Måske du har inddelt dem i forskellige undermapper, endda med nogle farvede faneblade, og du holder styr på telefonsamtalerne på nogle post-it, du skriver ned, eller nogle notesblokke, og de supportsæt, der ligesom kommer ind, de bliver rapporteret ind i forskellige Excel-ark, jamen så kan du hurtigt miste overblikket, og det vil blive helt klart en udfordring at kunne yde god kundeservice til dine kunder, hvis du ikke har overblikket. Så SuperOffice Service er altså et værktøj til at håndtere og fordele alle indkomne sager blandt de rette medarbejdere med sagskøer, status, kategorisering, eskalering og prioritering osv. der. At opsætte og sende automatiseret svar på alle henvendelser, du modtager, for at vise kunden, at e-mailen den er modtaget, og hjælpen den er altså på vej. Og benytte prædefinerede e-mail-supportskabeloner, så i stedet for, at du hele tiden skal udarbejde samme svar på de samme spørgsmål, jamen, så kan du vælge et standardsvar blandt dine skabeloner, og så indsætte dem i en e-mail. Og det gør arbejdet også nemmere. Dine svartider bliver hurtigere, og din kommunikation kan også blive mere ensartet. Statistikker og rapporter, de viser resultater og tendenser, så du kan spotte nogle forskellige forbedringsområder. Og til sidst, så alt kundeserviceinformation er samlet et sted. Og det giver alle medarbejdere et overblik over kunden, kortere svartider og bedre brug af interne ressourcer og kompetencer, da du sparer tid ved ikke at skulle lede efter data, men kan allokere sagerne ud til medarbejdere med de rette kompetencer. Så det var altså bare en lyngennemgang af SuperOffice Service-modulet for et kommunikationsværktøj, hvor du så kan yde den rette kundeservice med dine kunder er. SuperOffice Customer Engagement Platform. Og det er altså et koncept, der er designet til at hjælpe med at forbedre den måde, hvor du skal, hvor du kan interagere med dine kunder igennem forskellige kommunikationskanaler. Og som en integreret del af Customer Engagement Platformen, der er der nogle standardiserede kundeorienterede platforme. Customer Center. Blandt andet, hvor dine kunder kan hjælpe sig selv 24/7, døgnet rundt. Så er der chat. Kommunikér med din website-besøgende med en live-chat. Og formular, som du kan indfange information, samtykke og kundeemner via formular på et website. Så i det næste, der vil jeg så se nærmere på de her tre kundeorienterede platforme, og hvordan du kan bruge dem til at komme i kontakt og skabe dialog med dine kunder. Men lige kort, så er SuperOffice Customer Engagement Platform altså et værktøj, hvor du kan interagere og engagere dig med dine kunder på kundernes betingelser gennem forskellige digitale kanaler og på en sikker, altså i forhold til GDPR, og effektiv måde, uden at skulle investere i nye komplekse systemer eller avancerede integrationsprojekter. Customer Engagement Platform er nemlig fuldt integreret med SuperOffice, hvilket gør, at du kan optimere dine digitale interaktioner, fordi det er en del af din SuperOffice-løsning, og derfor har du alt, hvad du har brug for, når det gælder om information og understøttelse af processer i forhold til håndtering af indkomne kundehenvendelser. Så det var lige kort om platformen i sin helhed. Men lad os starte med at kigge nærmere på det her Customer Center, som er et, hvad siger man, kundevendt servicecenter, som
ligesom strømligner og forbinder dine eksisterende kunder med din virksomheds service team. Platformen kan ligge tilgængeligt for dine kunder på din virksomheds website, og det er en selvstændig portal, som kan integreres med dit eksisterende website. Så din webdesigner opsætter den helt selv på jeres hjemmeside, helt uden komplekse kodninger, og du kan også selv customize looket, så den matcher jeres designguide og brand. Så Customer Center indeholder de her nødvendige kundeportalsfunktioner, såsom at du kan styre og have kontrol over, hvilke af dine kunder, som skal kunne få adgang og selv oprette sager, stille spørgsmål og se sagshistorik. Det er også et flersproget system, så du kan servicere dine kunder på mere end et sprog. Hjælp dine kunder til selvhjælp 24/7 ved at opbygge et bibliotek af FAQ'er, jeres ofte stillede spørgsmål. Og du kan tilføje chat, så kunderne kan komme i kontakt med dig real time. Og en webformular kan hjælpe dig med at opfange informationer. Og da al den her information automatisk ligger på kunden i SuperOffice, jamen så kan du sikre dig, at datakvaliteten er i orden, og der er GDPR compliance i det. Så for at vende tilbage til de parametre, som jeg lige snakkede om tidligere, som gør, at kunder i dag føler, at de får en god kundeservice, jamen så ved at bruge det her Customer Center som kommunikationsplatform til dine eksisterende kunder, så gør du det altså nemmere for dem selv at finde information på sager og igangværende dialog, uden at kunden behøver at skulle snakke med en af jeres medarbejdere. Og på hvilket som helst tidspunkt, som passer kunden, der kan de se, jamen, hvem er det, der håndterer deres sager. Og de kan altid gå tilbage og se, hvad der tidligere er blevet gjort, hvis samme problem skulle opstå igen. Og det vil forhåbentlig resultere i, at dine kunder vil opleve, at de får en hurtigere og sikker og nemmere kommunikation, da kundens forespørgelser og spørgsmål hurtigt kan blive løst. Jeg vil lige vise ultrakort, hvordan det her Customer Center kan integreres på et website. Og i det her eksempel, der finder den website-besøgende frem til Customer Center via kontaktfanen heroppe i højre hjørne på skærmen her. Men man kan også integrere det her center til sin hjemmeside, så den får en menufan for sig selv, som for eksempel hedder Kundecenter, og man så direkte kunne gå ind på Kundecenteret derfra. Når den website besøgende så klikker på knappen her for at komme frem til Kundecenteret, jamen så kommer personen ind på denne selvstændige portal, hvor personen har mulighed for blandt andet at søge svar på sine spørgsmål på tværs af den her vidensdatabase, altså jeres FAQ'er. Hvis det er en kunde, jamen, og hun har fået adgang, jamen, så kan hun logge ind og oprette en sag eller se sin tidligere sagshistorik. Og via en webformular henvende sig til din virksomhed med konkrete spørgsmål inden for eksempel bestemte produktkategorier, produkttyper eller om henvendelsen drejer sig om, at det er support, reklamation eller noget helt tredje. Og så kan din virksomhed netop allokere de rette typer af henvendelser til de rette medarbejdere med de kompetencer. Det var også lige ret hurtigt og kort om Customer Center, fordi vi hopper nu videre til en af de andre kundeorienterede platforme, som vi dykker lidt ned i, det er den her chat. Og SuperOffice Chat er en af de mest dynamiske online-værktøjer, som du kan bruge til at komme i dialog med både kundeemner og eksisterende kunder, der besøger din hjemmeside. Og det er hurtigt, det er personligt, og du får mulighed for at svare straks tilbage på dine kunders henvendelser i real time, som det vil sige så populært at sige.
Så hvis din virksomhed altså er gearet til det, og I har de rette medarbejdere til at sidde og administrere, jamen så er der altså flere fordele at hente med en chat på din virksomheds website. For det første så er den nem at sætte op. Og igen uden brug af noget kodning, og du kan tilpasse den din virksomheds designguide eller designmanual. Du kan tilføje den på hvilken som helst underside på dit website og styre, hvorfra dine kunder kan starte en chat-session, for eksempel på en bestemt produktside eller en prisliste, og så komme i kontakt med din virksomhed via derfra. Du har også mulighed for at oprette flere chatkanaler, eksempelvis hvis der skal oprettes flere chatkanaler afhængig af, hvor på websitet vedkommende befinder sig, og hver chatkanal så kan så tilknyttes de medarbejdere med de forskellige kompetencer, så, som der kan administrere chat-sessions. Du kan hjælpe kundeemner og kunder med det samme, når de har brug for det. Og besidder du ikke de rette kompetencer når, for at kunne hjælpe kunden videre, når du så sidder med dem, jamen, så kan du overføre en chat-session til en kollega, hvis der er behov for det. Så kan du også tilføje dokumentation, links, FAQ'er direkte i chatten og hurtigt lede kunderne i den rigtige retning, men også på den måde mindske presset på kundeservice, der meget af det kan klares derfra. Så det er ret smart at indsætte de her FAQ'er i sin chat, så når kunden har skrevet sit spørgsmål, jamen så vil SuperOffice scanne spørgsmålet for nøgleord og vise de mest relevante FAQ'er, som matcher den her beskrivelse. Så det er også igen en form for hjælp til selvhjælp. Chatfunktionen giver også mulighed for at angive åbningstider for nye chat-henvendelser, og sker der så en henvendelse uden for åbningstiden, jamen så kan en servicesag oprettes på vegne af henvendelsen. Du kan give kundeemnet eller kunden mulighed for at modtage en kopi af chat-samtalen, altså en udskrift, som sendes per mail, når chatten er afsluttet, og ved at tilbyde, at du kan sende en udskrift at de kan få en udskrift til sig selv og gense samtalen når som helst, så behøver personen måske ikke at ringe og stille det samme spørgsmål igen og igen. Og til sidst, men ikke mindst, så er chatfunktionen jo 100% integreret med resten af SuperOffice CRM-systemet. Så du kan se al kundehistorik og tidligere kontaktdialoger mellem kunden og din virksomhed. Og det hjælper dig med, at du kan yde den bedste service, og du kan se tidligere løste sager eller aktiviteter og opfølgninger, såvel som tidligere chats på kunden. Så som jeg tidligere har været inde på, så når dine kunder har brug for hjælp, jamen så kræver de altså et hurtigt svar. Så ved at benytte en live chat på dit website, jamen så får kunderne lynhurtigt svar på det, som de søger. De behøver ikke at vente alt for længe. Og da SuperOffice Chat er integreret med hele dit CRM-system, jamen så kan du måske også tilbyde en mere personlig kundeservice, da du kan finde alt kundeinformation, såsom kontaktdetaljer, ordrehistorik og andre tidligere korrespondancer i dit CRM-database. Og det gør, at kunden måske kan føle sig genkendt og forstået og godt hjulpet på vej. Nå, men også lige kort vise, hvordan chat kan integreres på dit website. Og i det her eksempel, jamen, så lad os sige, at den her kunde besøger min hjemmeside og har altså et spørgsmål om et produkt. Og kan så se, at chatten kommer automatisk op hernede i højre hjørne, og den har jeg sat på her på forsiden, for netop, at det er den tid, jeg har valgt, at den skal være tilgængelig på. Og når kunden så har klikket på ikonet, begynder at udfylde sine kontaktoplysninger og stille sit spørgsmål til en medarbejder, jamen så kan man så se over i SuperOffice Service-modulet, hvordan man behandler den. Så ved chat-henvendelser vil de aktive medarbejdere, som
tager sig af chatten, kan man sige, modtage en notifikation nede i højre hjørne på deres PC, hvis man har fået sat det op, om at en kunde har behov for hjælp. Og medarbejderen kan så hoppe over i SuperOffice Service og besvare chatbeskeden fra kunden. Så ja, lige nu så står jeg så over i SuperOffice Service, og den blå kasse, det er altså kundens spørgsmål, og en grå kasse, det er altså mig som medarbejder, der har svaret på det. Og det er så i det her vindue, at kunden og medarbejderen så kan skrive frem og tilbage, indtil at kunden har fået svar på sit spørgsmål, og alle chat-samtalerne vil automatisk blive gemt på personkortet og på firmakortet. Og findes personen allerede i SuperOffice, jamen så kan du hurtigt få overblik over vedkommendes seneste aktiviteter, salg, sager og tidligere chat-samtaler her i højre hjørne af skærmen. Hopper vi så over i SuperOffice CRM og herover på personkortet, jamen så vil jeg lige vise, hvordan også alle chat-samtaler ligger tilgængeligt her. Alle SuperOffice-brugere kan altså se alle chat-korrespondancer på personkortet eller på firmakortet. Og det er altså under fanen sager, at du kan se tidligere afsluttende sager og igangværende sager, og de her chat-samtaler og andre korrespondancer i forbindelse med servicesager. Og et lille tip, hvis du så har valgt forhåndsvisning her over i sidepanelet i højre side af skærmen og klikker på en af sagerne, jamen så kan du få detaljerne på chat-samtalerne vist derover. Nå, men det var så lidt om både Customer Center og chat på ens website. Den sidste kundeorienterede platform, som vi vil dykke ned i, det er formularer. Og webformularer er et fantastisk værktøj for website-besøgende, altså både kundeemner og eksisterende kunder, til at komme i kontakt med din virksomhed og til at hjælpe dig med at opfange information om besøgende på dit website. Du kan skræddersy dine formularer, så de passer til forskellige typer af situationer og formål. Og det kan være for eksempel tilmelding til nyhedsbrev. Lad kunderne tilmelde sig et eller flere af dine nyhedsbrev. Eller lav sådan en kontakt mig-formular til blandt andet, at salgsteamet kan komme i dialog med relevante kundeemner. Det kan også være tilmelding til et event. Besøg på en messestand eller andre arrangementer, som I skal afholde. Det kan også være at downloade et whitepaper, brochure eller noget andet. Eller man kan lægge en servicesag eller ordre på et produkt via en webformular. Så igen, så det her værktøj nemt at publicere på dit website. Du kan oprette så mange brugerdefinerede formularer, som du vil, og kan tilpasse dem i forhold til din virksomheds designguide, designmanual og brandfarver. Alt information, som bliver udfyldt i formularen, kommer automatisk ind og ligger i SuperOffice. Og dermed sikres, at du får indhentet den rette GDPR-samtykke, og samtidig så sparer det dig også for en masse manuelle arbejdsprocesser, da du ikke skal indtaste information fra en formular i et regneark, og så først derefter lægge den over i dit CRM-system. Du reducerer også antallet af manuelle processer og sikrer bedre datakvalitet ved at dobbelttjekke automatisk de modtagende oplysninger, du får ind. Og det kan gøres ved, at du har modtaget en e-mailadresse for en webformular, jamen så kan SuperOffice automatisk sende en bekræftelsesmail til personen, og hvis det så netop er en fupmail, eller personen har skrevet sin e-mail forkert, jamen så får du ikke en masse skrald ind og ligge i SuperOffice. Og det gør også, at du ikke behøver at bruge tid på at lue ud i e-mailadresser, som ikke stemmer, eller tjekke, om der er dupletter for, at der er flere, der er skrevet ind. Webformularer giver dig ikke alene mulighed for at indsamle den her data. Du kan også opsætte dit
CRM-system til at udløse specifikke aktiviteter, når formularen bliver udfyldt. For eksempel, hvis en kunde har downloadet et whitepaper, jamen så modtager kunden en målrettet og personlig e-mail for at tilbyde anden mere information eller links, som er relevant for det område, som kunden har vist interesse for ved at downloade det her whitepaper. Så kort sagt, jamen, så kan du vende den her passiv dataindsamling, som du får via din webformular, til aktiv pleje af kundeemner og kunder i din CRM-løsning. Ved at udføre en række automatiske, men alligevel målrettede aktiviteter med den data, du har indsamlet via webformular. Da CRM jo er designet til at hjælpe din virksomhed med at opbygge stærke relationer med kundeemner og eksisterende kunder, jamen så vil webformular, der er tilknyttet et CRM-system, hjælpe dig med hurtigt at få fat i kontaktoplysninger for besøgende på dit website. Så du kan komme i dialog med og pleje dine kunder. Og alt det her, det hjælper dig altså med at skabe en forbindelse, opbygge relationer og generelt være med til at være mere proaktiv i din kommunikation med de besøgende på dit website. Igen så vil jeg lige vise, hvordan en webformular kan integreres på et website, og hvordan data så netop kommer ind og ligger i SuperOffice. På mit website her har jeg lavet en formular, som under min kontaktside ligger her, hvor besøgende på min hjemmeside kan altså indtaste deres kontaktoplysninger, hvad de gerne vil kontaktes omkring, og så er der også mulighed for, at de kan skrive en kort besked omkring, hvad deres henvendelse drejer sig om. Kundeemnet eller kunden skal så altså i formularen her angive, hvilket område hun gerne vil kontaktes omkring. Fordi så kan netop allokere de forskellige kontaktformularer svar ud til de rette medarbejdere. Så kunden netop kan få det her korrekt og kvalificeret svar retur for mig. Og så har jeg selvfølgelig også sørget for, at kunden skal acceptere det her privacy policy vilkår, fordi så er der netop også styr på den her GDPR-del. Lad os nu sige, at kunden jo så netop har udfyldt formularen på mit website, og hvis vi så hopper over her i SuperOffice Service, som vi står på nu, jamen så kan du se, at forespørgslen her ligger inde under åbne sager på mit dashboard. Det er det, jeg står på nu. Jeg har oprettet her en sagskategori, der hedder kontaktformularer fra website, så jeg kan kategorisere mine sager og ved, når der ligger forespørgsel på formularen på websitet. Jeg har selvfølgelig også sørget for, at denne her sagstype bliver allokeret ud til de rette medarbejdere. Klikker jeg på de her åbne sager, som ligger med denne her type kategori, jamen så kan jeg se sagen ligge sammen med de andre i den her kategori, og den medarbejder, som har fået tildelt sagen, kan så gå i gang med at behandle den. Og hopper vi over på personkortet over i SuperOffice CRM, jamen så inde under fanen sager, dernede, ja, der kan man så se, hvad der ligger af indkommende sager fra webformularer. Igen, så kan alle SuperOffice-brugere se disse oplysninger, hvilket giver det her, den her vidensdeling på tværs af hele SuperOffice-platformen. Og igen har du været forhåndsvisning herover i sidepanelet, højre side af skærmen og klikker på en af sagerne, jamen så kan du få detaljerne vist derover for formularen. Så det var egentlig det, som jeg havde at fortælle om, hvordan kommunikationsværktøjerne i SuperOffice Customer Engagement Platform kan hjælpe med at forstærke dialogen med dine kunder igennem hele kunderejsen.
snakken omkring kundeservice i kunderejsen er et mega stort emne, men jeg håber, at det her har kunne inspirere lidt til, hvordan I ude i jeres virksomhed eventuelt kan arbejde videre med det, og ikke mindst få adresseret, hvordan I kommunikerer og på hvilke kanaler med jeres kunder. Så hvis jeg lige skal opsummere det, som jeg har snakket om de sidste 40 minutters tid, jamen så handler det om at sætte kunden i førersædet. Når du sætter dig i kundens sted, jamen så viser du dine kunder, at de betyder noget for dig, og du tager dig af dem. Kundeservice er en del af kun en del, altså af hele kundeoplevelsen. Så selvom du har de rette værktøjer og kommunikationskanaler, jamen så handler god kundeservice om, at kunden oplever en sammenhængende kundeoplevelse gennem hele kunderejsen. Og det er ikke nok med bare at være tilgængelig på de kommunikationskanaler, hvor kunden selv befinder sig, og dermed forventer at kunne rette henvendelser til dig, men også at tilknytte hvert enkelt af de her touchpoint til hele kunderejsen for at give kunderne en sammenhængende kundeoplevelse. Så du skal altså skabe en strategi for en god kundeoplevelse. Og det gør du kun ved at lære kunderne at kende, forstå hvem de er, og så bruge den her viden til at levere unikke oplevelser på tværs af hele kunderejsen. Dine kunder forventer nemlig for eksempel hurtigt, kvalificeret og korrekt svar tilbage, når de henvender sig, og det stiller netop krav til dine kommunikationsværktøjer. Hvorfor det er afgørende at have de rigtige værktøjer, når du skal kommunikere og levere den her fremragende kundeservice. Og SuperOffice som kundeservice software giver dig mulighed for at oprette automatiserede processer og skabe overblik, som vil hjælpe dig med at servicere dine kunder endnu bedre og levere en ydelse, som er både hurtig og af høj kvalitet og at have adgang til alt kundehistorik, da alt er samlet et sted og tilgængeligt for alle medarbejdere. Du kan dermed også nemmere allokere de her kundehenvendelser til de rette medarbejdere med de rette kompetencer til at kunne give kunden et kvalificeret og hurtigt svar. Samtidig med, at du får understøttet dine forretningsprocesser i SuperOffice. Da du i forvejen har alt data liggende i SuperOffice, så handler det om at benytte og bruge den her data til at få en dybdegående viden om dine kunder. Og det er ikke bare noget, som lige sker, men du skal altså samle kundedata og få værdifuld indsigt ud af den her data hurtigt og præcist. Og når du kender dine kunder godt, jamen så kan du bruge den her viden til at forstå dine kunders behov, at styrke kunderelationerne og fastholde dine eksisterende kunder, som jo alt andet lige er det bedste og billigste. Så kundeoplevelsen gennem hele kunderejsen er et område, som hele tiden kræver opmærksomhed og pleje, og med større fokus på en specifik strategi for den her kundeoplevelse, jamen så vil de virksomheder, som formår at skabe gode kundeoplevelser, altså opnå en højere kundeloyalitet, reducere kundeafgangene og øge indtjeningen. Så en af vores svenske kunder, hvor at det virkelig for dem har givet værdi at implementere SuperOffice Service og Customer Engagement Platform, er svenske Vitex Forvaltningssystem AB. Og jeg vil selvfølgelig bare lige kort fortælle om deres historie, hvilke udfordringer de tidligere stod over for, og så resultatet af deres løsning, som måske kan inspirere nogen af jer også. Bare ultra kort, svenske Vitex Forvaltningssystem er en forretningsenhed i Vitex-koncernen, og det er en stor softwarevirksomhed baseret i Sverige. De tilbyder branchespecifik software til virksomheder i bygge- og ejendomsbranchen. De er 130 medarbejdere og leverer 15 specialist softwareprodukter til omkring 600 kunder.
Deres omsætning er 180 millioner svenske med en overskudsgrad på 22%. Så dette var allerede en sund virksomhed, som så på, jamen, hvordan de kunne optimere med henblik på fortsat vækst. Og en stor virksomhed, eller en stor udfordring for dem var at, for at kunne vækste, var netop, at de manglede et samlet kundeoverblik. De så, at når hver afdeling brugte deres eget system, jamen, så førte det til arbejde i siloer, og det er ikke længere led op til kundernes behov. Specielt da kunderne forventer mere og mere digitalisering på de her touchpoints af kunderejsen, hvilket deres nuværende system så netop ikke kunne understøtte. Topledelsen bad derfor hver afdeling om at identificere, hvor de kunne forbedre noget, og hvad de havde brug for, hvis de skulle flytte til et nyt system. Og en af de her afdelinger, der var nemlig deres servicecenter, og denne afdeling ledes af hende her, Åsa Rødborg. Og Åsa, hun leder et team på 20 medarbejdere i 9 forskellige regioner, som tilsammen supporterer 15 forskellige produkter til mere end 4.000 brugere. Og de håndterer altså også mere end 20.000 spørgsmål om året, hvilket kræver, at hendes team består af højt kompetente og supportkonsulenter. Da hun så startede processen, kiggede på den nuværende situation for dem på markedet og kiggede på konkurrenterne og indså altså, at ingen var specielt gode til kundeservice og kundeoplevelsen. Og det betød, at hvis hun med sit team tog kundeserviceoplevelsen til et helt nyt niveau over for kunderne, jamen så kunne det måske blive en kilde til en konkurrencemæssig fordel for hendes, for deres virksomhed. Så identificering af de udfordringer, som de stod over for, specielt i deres deres afdeling, betød spørgsmål til supportteamet, kom ind via telefon eller e-mail, og det var ikke bare de her små hvordan bruges spørgsmål, men i stedet sådan mere komplekse sager, der krævede information og kompetencer. Og for at svare, jamen, så havde de altså behov for information om kunden, og information, som ikke var umiddelbart tilgængelig, og derfor tidskrævende at finde. Og de kunne ikke være sikre på, at den information, de havde, så var korrekt og opdateret. Og derudover så var udfordringer også med meget kommunikation gennem e-mail. Jamen det betød, at de skulle igennem fyldte e-mail-indbakker for at få styr på processerne. Og derudover så kunne det også være, at information af en mere privat karakter blev sendt via den her usikre kanal, som e-mail jo egentlig er. Selvom en konsulent straks begyndte at arbejde på en sag for at kunne, så kunne der altså gå flere dage, før de havde noget at fortælle kunden. Og kunden blev lidt efterladt uden kontakt i lange perioder. Og så de fleste andre supportteam i en softwarevirksomhed, jamen, så skulle de også arbejde med blandt andet kundernes konsulenter. Og ineffektivt arbejde med andre teams betød altså, at der gik længere tid end nødvendigt til at løse sager. Kunderne havde også derfor den oplevelse af en langsom support med ineffektive kommunikationsmetoder. Kunderne følte altså, at de sommetider røg i et sort hul, og den overordnede oplevelse efterlod også kunderne med en meget lille tillid til deres team. Så på trods af, at de altså havde de bedste intentioner, var det en kamp at kunne levere gode kundeoplevelser. Så Åsa her og hendes team havde altså brug for at komme tættere på kunderne og forbedre kundetilfredsheden, uden at øge størrelsen på teamet. Så den løsning, de besluttede sig for, var for det første en løsning, som skulle understøtte hele virksomheden, og ikke bare deres serviceteam. De ønskede en fælles løsning, som skulle give dem alle et 360-graders billede af kunden, og som skulle leve op til hver afdelings behov for understøttelse af deres processer. For det andet så for Åsa og hendes team, så skulle den her løsning indeholde stærke værktøjer til at
håndtere i møde indkommende henvendelser hurtigt og bedre. Og for det tredje, et vigtigt krav fra Åsa, at løsningen skulle indeholde muligheder for at give kunderne adgang til selvbetjening. De vidste, at for at de kunne blive bedre til at hjælpe kunderne med komplekse problemer, havde de behov for et værktøj til at håndtere kundeinformation og kommunikation, men også adgang til, at kunderne kunne hjælpe sig selv, når det var muligt. Så for dem, der var løsningen Superoffice CRM til salg, marketing og deres kundeservice. Implementeringen af Superoffice for kundeteamet, og så også med det her med vores customer engagement platform, har altså så resulteret i, at 250-300 brugere om dagen besøger deres kundecenter, altså deres customer center, for at få adgang til hjælp eller tjekke deres status. Og tiden til løsning af et problem er gået ned fra gennemsnitligt 3-4 dage til 1 dag, og det er en kæmpe forbedring og return of investment for dem. Alle mindre sager løses af kunderne selv, så supportteamet har mere tid til at fokusere på de komplekse. Og selv når et problem tager længere tid at løse, bliver der opbygget tillid og fortrolighed, fordi kunden bliver informeret under hele forløbet. Kundernes feedback er overvældende positiv og sjov for dem at modtage, og de modtager ikke længere de her klager fra kunder over deres kundeserviceoplevelse som tidligere. Samarbejdet mellem afdelinger er også øget og flyder mere frit og effektivt. Og til sidst så bemærker Åsa, at hendes afdeling altså er blevet en kilde til konkurrencemæssige fordele, ganske som hun forventede, og at deres arbejde nu er strategisk vigtigt for deres virksomhed, fordi de ikke bare hjælper kunder, men også indsamler vigtig information om kunderne, som giver indsigt og er med til at sætte kursen for fremtiden for dem. Så det var også bare lige et eksempel på en af vores svenske kunder, hvor det for dem har givet værdi at implementere Superoffice Customer Engagement Platform og Service for at kunne servicere deres kunder. Så om lidt vil jeg åbne for chatten. Der er en 5 minutters tid igen, men inden da så vil jeg lige bare hurtigt inspirere med nogle links til vores inspirationsvideoer og videoguides. De er dog på engelsk, men jeg håber, at det går an på Superoffice YouTube-kanal. Der ligger der altså også et hav af fede videoer, og så har jeg udplukket nogle af dem, der handler om Customer Engagement Platform. Så har jeg også lagt lidt gode artikler, som ligger på vores community, kommer her, og som omhandler, hvordan du kan skabe en god kundeservice for dine kunder. Der er lidt tips og tricks til, hvordan du kan arbejde med at øge kundeloyaliteten, hvordan du kan lægge en god strategi for din kundeoplevelse, og lidt inspiration til, hvad der rører sig af trends inden for det her område. Og til sidst, men ikke mindst, så vil jeg lige informere om, at du allerede nu skal sætte et kæmpestort kryds i kalenderen, og så skal du tilmelde dig næste Inspirationsmorgen. Vi afholder det her online, og jeg glæder mig helt vildt meget til, at vi skal snakke mere om nyhederne i generation 9, som har været indtil nu. Vi har allerede planlagt en række super fede, inspirerende punkter, men du har altså også mulighed for at sende dine ønsker ind til emner, som vi skal tage fat på i generation 9, og det gør du bare ved at klikke det sidste bullet her, det er et link, så det kan du bare klikke på og sende dine ønsker ind. Så skal jeg også lige hurtigt nævne, at husk at holde øje med din e-mail-indbakke, fordi mine søde kollegaer i marketing, de vil jo selvfølgelig efterfølgende her sende en mail ud med præsentationen og optagelsen af webinaret.
Og i den her mail, der er der altså også en evaluering, og vi stræber jo hele tiden efter at blive endnu bedre til at afholde de her webinarer, så vi vil hjertens gerne høre fra jer, og det gælder både ris og ros, men kom også meget gerne med idéer til emner til webinarer, som du synes, der lyder spændende, som vi skulle tage fat på. Så bare byd ind. Så stopper vi optagelsen, og jeg åbner for chatten. Så hvis du ikke har været ved tasterne endnu og stillet dine spørgsmål, så gør det endelig. Vi har lige et par minutter igen, så afhængig af, hvor mange spørgsmål, der lige er kommet ind, må vi lige se, om vi er nødsaget til at gå lidt over tid, eller hvad vi er. Og som sagt, så er det min dygtige kollega Kim, som sidder i den anden ende. Og Kim, er der hul igennem?